Så skal vi fjeldtur. Så skal vi fjeldtur. Ligesom dengang i 69. Ja. Præcis. Det bliver prislækkert vejr, som I kan se. Ja, 24 grader, høj sol, ingen skyer. Lækker næs. Ingen Pontiac. Det synes jeg er lidt vildt. Ingen Pontiac ser lige nu. Ja, det er først om aftenen, det kommer det frem. Det er rigtigt. Hvad skal vi lige? Så er vi kommet på ruten. Der er 20 parkeringspladser ved kirken, og der er måske 28 biler parkeret omkring kirken. Så vi blev nødt til at parkere 200 meter væk ved havnen, og nu har vi fået al vores grej spændt på. Nu har vi en lille vandretur foran os, inden vi kommer til shelteren. Hvis der er nogen af jer, der har set min tur med min lillebror, så er nogenlunde samme rute. Denne gang bare i lidt mere sommeragtigt vejr. Ja. Det tager vel omkring 20 minutter og en halv time. Så skal vi pakke om, sådan så vi bliver klar til selve fjeldturen, for det skal vi ikke med det her på ryggen. Det bliver selvfølgelig for meget. Det er hårdt allerede. Så har vi vores smidtfors og oppakning. Hvor meget lettere vil du sige, det går nu, Torke? Meget hver gang. Shelteren ligger lige om bag os. Og nu går vi så klar på at komme op til toppen. Kæft, det er varmt. Hvad har vi gået? 300-500 meter. Det bliver nok lidt mere end 3-4 timer. Bare en lille smule. Det kan I måske høre, at der kommer lidt mere vind. Og det er fordi, at vi er lige ved at være ved toppen af det lille fjeld der. Og det betyder pause og rensdyrkød. Gamle sommerdag. Herhenne kan vi se Simons skraldespand, som ikke er en skraldespand. Ja. Og lige derop. Men først ned, for at komme op.
ådselsæderne er ved at flokkes omkring os nu. Vi mærker, at vi er på de allersidste kræfter. Nu er vi kommet til højderyggen. Hold det kæft. Her kan jeg jo nok også høre, at det blæser lidt mere. Og vi kan se, hvor vi skal hen. Jesus. Ja, Toge han tager den anden top. Så er vi ved at være der. Jeg har markeringen derovre. Og det her. Og så toppen af hus. Eller næsten toppen af husfjælder. Så nåede vi toppen af husfjældet. 650 meter. Vi kom herop uden nogen udsigt, der er brormand. Ja. Prøv at se ned i der. Undskyld. Det er sindssygt. Her skal vi spise frokost. Så skal vi lave en kop kaffe på toppen af bjerget. Så må være her. Hvad? Ja. Så er i Nordatlanten der. Og det der, det er en tukke. Ja, selv promoverende tukke, som altid. Svedig. Ej, vi er højt op. Hallo, så har vi fundet et stejlt sted at være lidt afsides, så vi kunne få os en pilsnerbajer. Jeg har ingen idé om, vi kan. Jeg får ikke lov til at være med, tror jeg, fordi der er ikke noget sted at sælge på pro-kameraet. Det går bare direkte nedad. Vores udsigt er Atlanterhavet. Det er nok flottere for os, end det er for jer. Jeg kunne forestille mig, at det bare var blåt og hvidt og blåt. Toge, han synes, det er for stejlt. For at klistre sig ind til bjerget. Men vi kan også bare pakke sammen, og så smutte det op af igen. Er det bedre der? Så går vi derop. Yes, men vi spiser frokost. Og så skal vi finde et sted at lave kaffe. Men der skal være lidt mere plant.
så efter en god lang pause er vi færdige på Husfjeldet. Det er sgu lækkert. Tukke, han er en værre lille bangebuks. Nej. Nej, det blev lidt stejlt på et tidspunkt. Vi skulle prøve at finde et sted at spise frokost. Lad os se her. Her er vi 335 meter over havet. Og vi har nok været en yderligere 40-50 meter oppe på det her fjeld. 670, skal vi skyde på det? Ja, tror jeg. Vi siger det. 670 meter over havet har vi været. Og nu er det tilbage til lejr. Fisk. Og ja, det var første gang, vi prøvede det. Så var det sidste. Det var sidste gang. Det er ellers tørret torsk. De har tørret torsk på luftfoglen i 1000 år. Mm. Altså ikke er blevet bedre til det. Det bliver gemt til, når forældrene kommer på besøg, så kan de også få lov til at smide det. Skal du ikke have enebærne i den? Toge, han har samlet lidt enebær. Så han skal hjem og lave noget gin. Nej. Det kan godt være, at der er nogen derude, der godt kan lide tørfisk. Og det skal I bare have lov til. Det bliver ikke mig. Det gør det altså ikke. Heldigvis er tørfisk ikke det eneste, vi har med. Nede i lejren, der har vi to kæmpe bøffer. Det er langtidsmodnet storfæ. Storfæ, hvad? Storfæ. Her har vi Tokis enebær. Det skal nok blive lækker. Solen er gået i vest, den er. Hvad er det, du har fundet? Flot. Her, Toge. Så kom vi i mål. Her er hjem, kære hjem. Ja, vi skal have lavet bål med noget grønt på, så det kan ryge lidt og få fluerne væk. Vi keder mig ikke længere. Jeg tror, din sko har smittet dig lidt. Ja.
Her er vi 250 km nord for Polarcirklen. I 24 grader. Man får billeden. Og en fuldstændig perfekt insektbål. Ja, det var virkelig godt. Hvad hedder den? Skaland? Så er maden lavet, og var hektisk, og også blevet en lille smule brændt måske, men vi skal have bøf brun bernæs og rødfrugter. Som krydderi har vi brugt kul. Det er så moderne. Ja. Hvorfor herskabspladsen? Sådan der. Så skal vi spise lidt. Festmåltid. Skal I se. Og nyde forestillingen her. Til maden skal vi have Harstad Bryggeri Belgisk Pale Ale. Så velbekomme til os, og så må vi se, hvad aftenen bringer. Skal vi se, om vi her kan få noget af her. Helt saftig og rosa indeni. Det er godkendt. Nu skal vi have mad ro. Sukker på en skala fra 1 til 10. Jeg er meget tilfreds. 10, 11, 12. Ja, vi ligger op på 9,5-10 stykker, tror jeg. Ej, måske 9. En solid 9,8,5 måske. Når vi får en kop kaffe lige om lidt, ikke? Så bliver jeg glad. Vi kunne have haft bedre garniture til. Hvis vi er helt ærlige, det blev lidt brændt. Bernæssausen med baconfedt, den var god. Ikke salade den her gang. Men næste gang Toge han kommer, så laver vi bernæs på bål. Bøffen, den var til en helt klar tier, og det var, hold da op, den var god. Så nu sidder vi her rigtig postprandiale og ikke rigtig gider at lave noget. Postprandiale. Det er ikke bare meat sweats, eller hvad? Jo. Men prandium betyder mad eller frokost i virkeligheden. Postprandial betyder sådan efter man har spist. Det er meget. Ja, jeg har det meget, som om jeg lige har spist. Ja. Det er det ord, du lige har sagt. Ja. FOMO. Så er det blevet morgen. Godmorgen. Og vi er godt igennem med morgenhaden, som har været havregul, havregrød med blåbær og knækbrød.
Og kaffe. Så nu skal vi sidde her i morgen formiddagssolen, kan vi kalde det. Og nyde udsigten. Og drikke vores kaffe. Og så skal vi ned til bilen. Og så skal vi tilbage mod Bensnes. Der har vi en god times kørsel, hvis ikke vi far vil. Jeg har sovet godt. Jeg ved ikke, hvor en toke han har sovet. Han har sovet og sovet ganske udmærket indtil klokken 6, så blev han lidt kold. Og ja, så er der et lille projekt oprydning her. Som nok skal være sjovt.